Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag der har jeg min søster med, og det er fordi, jeg gerne vil fortælle om min rejse og sådan noget, fordi der er mange, der har spurgt mig, om jeg ikke ville lave sådan en video, så ja, her kommer den. Ja, vi starter med at være vi er i København, og så over til lufthavnen, og så flyver vi til London, og fra London, der er vi ved sådan en lufthavn, og der skal vi være 10 timer, ja. Og når vi så har været i London i de der 10 timer i lufthavnen, så flyver vi til Malaga, gør vi ikke? Så flyver vi til Malaga, hvor vi er i 2 dage. Ja, hvor vi er i 2 dage, og så til Marokko, og der er vi i 2 uger, og det bliver mega luksus, og så har jeg tænkt, at vi laver jeg laver haul, det godt være. Vil du være med? Måske vil hun være med på sådan et haul, hvor hun viser, hvad hun har købt, og jeg har vist, hvad jeg har købt. Så like den her, og hvis I gerne vil have et haul. Og så har vi sådan været der i 2 uger, vi har købt og shoppet og alt muligt, og så bare lige PSS, at jeg kan desværre ikke tage med i byen, fordi jeg har ikke et kamera, jeg kan ikke rigtig sådan bare gå rundt med min iPad sådan på gaden og sådan noget. Og det er sådan lidt mærkeligt, og jeg tror, der er mange, der vil kigge på mig. Jeg er ikke rigtig vant til sådan at filme ude i gaden og sådan, men jeg kan filme på hotellet, og så kan jeg sådan filme ned på min balkon, hvis der er nogen, der er ude at bade på min familie eller noget. Og ja, jeg håber, I vil godt tage imod det, og selvfølgelig skal jeg vlogge helt fra Danmark og til Marokko. Så ja, det vil jeg bare prøve så godt jeg kunne, og jeg vil selvfølgelig også sådan filme i filmmaskinen og sådan noget. Og ja, når vi så er færdige med, eller været i Marokko i 2 uger, så hvad så er der? Så skal vi da hjem til Danmark. Ja, men så tager vi flyet til Malaga. Ja, tager vi flyet til Malaga, og fra Malaga til Amsterdam. Og fra Amsterdam til Danmark. København. Men jeg håber i hvert fald, at I kunne lide det her. Hvordan er det? Ja, okay. Gå se min highlight på næsen. Anna, vi er fuldstændig glade. Anna, lad være med blære, du er sådan lidt blærerød, hva'? Men ja, jeg håber, I godt nyde den her video, og ja, og så hvis I følger mig på Snapchat, så kan I godt se der, for der blogger jeg en lille smule og fortæller lidt om det og sådan noget. Og så, ja, hvis I ikke allerede følger mig på Snapchat, så kommer det lige her. Og hvis I ikke allerede følger mig på Instagram, så kommer det her. Og ja, kan de følge dig, eller? Nej, det går sgu nok. Nej, jeg har nok følger. Ja, okay. Kan du også godt blære lidt mere med, ikke? Ja, følge, så det er. Ja, det er du faktisk. Ja. Men ja, hvad siger jeg? Instagram, Snapchat. Ja, og så må jeg meget gerne abonnere på min kanal, fordi jeg trænger til lidt flere abonnenter og likes og alt muligt. Tak. Men husk at abonnere og like og kommentere og alle mulige ting, som jeg skal, og YouTube idéer og sådan noget, for jeg har ikke så mange idéer. Så. Men ja, tusind tak for at I så med, og så ses vi i næste video. Hej!